jeg må hellere lige, du skal dernede. Nu burde I kunne se, hvad jeg laver, hvis jeg ikke tager helt fejl. I kan se jer selv en milliard gange. Det kan I. Min stream loader basically. Nå, ja ja, sådan er det jo med mig. Nå, i dag skal vi rode med alt muligt, men mest af alt nok lidt mine Twitch-bots. Fordi, ja, de er dejlige. Nej, du må ikke stoppe med at spille Spore. Spore er et godt spil, Kiwi. Jeg har spillet alt for meget Spore. Alt for meget Spore. Jeg skal lige se, om den her spiller det rigtigt. Det gør den. Og så sætter vi dig på random. Godt. Lad os lige se om, hvad hedder det? Jeg skal lige se, om panelerne de virker i dag. Det har jeg nemlig haft problemer med i dag. 25020/panel. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Burde kunne se, hvad jeg laver. Med mindre min stream, den er totalt elendig. Hang on. Indstillinger. Det er så længe siden, jeg har streamet. Ja, det kan jeg ikke ændre lige nu, eller hvad? Bitrate 5. Jeg kan ikke huske, hvad den skal stå på. Hvorfor har du ikke ændret dig? Sådan der. Det er fordi, jeg ikke kan finde ud af ting. Hvorfor bliver du timed out? Det er fordi, du prøver at gå over på godt. Det er fordi, du prøver at gå over på det der. Hvorfor prøver du dog på det? Ja, det hedder rumfasen, Kiwi. Det gør det nemlig. Sudo service lghttcpdrestart. Hvis vi lige prøver at gøre det der. Fik du set Kaspers music video? Det kommer an på, hvad du mener. En music video. Men hvorfor er det, du bliver ved med at time out de der paneler? Lad os ind og spot. Nå nej, det skal jeg nok ikke lige det der. Det er nok ikke så godt. Hej Miniman! Miniman, hvorfor har du ikke mod på min stream? Miniman. OP-user. Min bot burde faktisk være i chatten. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så burde din bot være her. Det er jo det her. Nej, den har jeg ikke set, Pronix. Og det var heller ikke meningen, at folk skulle se den. Det er heller ikke meningen, I måske helt skal forstå, hvad der sker. Stil mig en masse spørgsmål, så skal jeg forsøge at svare på dem, mens jeg roder med ting. Det er bare, nu har jeg, jeg ved godt, det kun var på 5 minutter. Nu har jeg siddet og rodet med det her alene i stort set siden lørdag, da jeg testede den på Versingers stream. Så det er også rart, at der er nogle andre, der kan kigge med. Jeg ved godt, det var kun op i 5 minutter, men det var mest fordi, det ikke var meningen, den skulle være over. Fordi Mathias sådan lidt en hat og lagde den offentlig. Selvom han havde fået at vide af Kasper, at han ikke skulle lave den offentlig. Som I kan se, Sakis bot er ikke startet op endnu. Det har jeg ikke gjort. Det burde jeg faktisk. En ting vi kan gøre. Vi kan gå ind på Phantom. Vi kan lave en, hvad hedder det? Vi kan sætte Sakispot op som service i Linux, ligesom jeg har gjort med min egen. Fordi så bliver det så dejligt nemt for mig at sætte boksene op. Eller at starte dem igen. Så kan vi se, vi skal ind i cd/opt/botsaki, og så skal vi, vi skal lige ned i how to guides. Det der med at være syg, jeg er ikke fan. Det forstår jeg godt, Miniman. Det er sgu heller ikke det sjoveste. Så skal vi have den her. Nu skal vi ind i det, vi skal. Det er, vi skal køre en chmod på long service. Det skal vi lige gøre. Sudo insert die. Bum. Og så er den lavet. Så skal vi sætte det i orden, Miniman. Kan du sove godt, og god bedring til dig. Så skal vi over i, Jeg har klaret det. Jeg har også klaret alt i det, basically, i det spil.
vi skal ind i user lib system, system D, og så system, så vi skal ind i USR, vi skal ind i lib, vi skal ned i system D, og så skal vi ind i system. Prøv det ikke, det er heller ikke mening for, at vi skal fatte noget af det her. Der står også, at jeg afspiller programming, fordi jeg laver programmeringsting. Men basically, det jeg gør lige nu, det er, hvis jeg skriver udråbstegn Jens for eksempel, så svarer Jens bot lige øjeblikket. Det jeg er ved at lave, det er sådan, at I kan gøre det i Sakis kanal også. Fordi det er meningen, at det også skal komme i Sakis, på Sakis streams. But, Saki. Ikke edit with notepad, hvor nu er Jens. Ja, netop, skab noget hype i chatten, snak med mig, fortæl mig ting. Stil spørgsmål, har I haft en god dag, kan jeg spørge om? Jamen, har I haft en god dag? Det har jeg i hvert fald. Der er også en masse andre commands, I kan se dem ved at skrive udrupstegn Jens CMD, tror jeg nok. Og så gemmer vi lige dig. Det var godt. Så smider vi dig herop igen, og så laver vi en gør vi ikke der, det gør vi derinde i. Det vi lige gør, det er, at vi skal sudo først, og så laver vi en sidste enable bot. Wow, sorry, der kommer lige noget, der larmer lidt her. Et øjeblik. Spiste onsdagssnegle, det er sgu godt. Ja, men det er altid godt. Se, nu burde den der gerne have tilføjet en, så vi kan køre en, hvad den hedder. Oh my god, Kiwi, du skal alt for tidligt op i morgen. Dør. Ja, det jeg forstår godt, hvis du skal op klokken 3:30. Se, nu burde vi kunne lave en super user, ESPN service, og så skrive Botsaki start, og så burde Sakis bot starte teknisk set. Men hans bot er slet ikke sat op endnu, hvilket vi kan se, hvis vi går tilbage, ikke derinde, for den findes ikke den. Nej, du skal downloade den. Vi smider den der ud. Se, hvis vi går tilbage, og vi går over i OPT, Botsaki, der Sakis bot er slet ikke sat op. I kan se, inde i min, det er den, der hedder test. Der ligger en botlogin.txt og en, hvad hedder det, phantombot database og sådan noget. Det er der slet ikke inde i Sakis endnu, fordi Sakis bot har slet ikke været startet endnu. Eller det passer ikke, det har den, men det var tilbage i vinterferien. Det var sådan en testting, vi lavede, Anders og jeg, hvor vi sådan prøvede det her allerførste gang. For at se, om det virkede, og det gjorde det. Skam, vi kunne sagtens få det til at virke. Vi havde noget webpanel, der ikke gad at virke. Men det er jo så det. Vi skal lige se, om vi ikke kan få, hvis vi lige gør sådan her igen. 25010/... Kan vi komme derind? 2510, det er vist nok Versingers, tror jeg. På det, Kiwi, hvorfor skal du så tidligt op? Hvad skal du klokken 3:30? Min unge skal på arbejde, han ved, at hvis han ikke vækker mig, inden han kommer, går jeg ikke op. Han stoler ikke nok på mig til, at han sover til klokken 6, og håber, at jeg selv står op. Wow. Så du, jeg gætter på, at du er en af dem der heller ikke er særlig god til at stoppe om morgenen. Fordi det er jeg ikke. Godt være, jeg skal møde 8:45, men jeg kommer nok først i skole klokken 12. Men sådan er det, når man sidder og laver sådan noget her til klokken lort om natten nogle gange. Lorte webpanel, I mobber mig bare i dag. Jeg kan simpelthen ikke lide det her. Og har jeg egentlig fået scripts? Har vi egentlig fået smidt LAN-filer nok i Sakis bot? Det har jeg faktisk. Vi kan lige lave en udråbstegn Jens. Er det den her? Jeg kan jo se Jensbot kommandoer her. Der kan se kommandoer, eller der kan se commands til min bot, hvis den vil. Åbner den, det er den der. Hvorfor loader du den i .php? Det skal du ikke. Jeg har ikke så mange commands på min Twitch-kanal endnu.
Jeg har heller ikke rigtig brugt den, kan man sige. Jeg skal lige se. Vi kunne godt lige skrive det her ned inde på... Er det ikke, fordi jeg ikke gad gå de 30 km, skal jeg via træningsuge? Damn! Det er også rib og skal gå 30 km. Hvis vi går herover ind i Publico til ML, og vi lige ser om vi redigerer. Så laver vi lige en... Do class equals will. Og så gør vi lige noget, så copy-paster vi lige det her. Eller det var fordi jeg ikke gad, og jeg nåede ikke taxaen. Ej, rip. Lave service. Det vi gør, det er, at vi skriver alt det her ned. Det gør jeg sådan her. Linear, lav service, fil i... Jeg smider bare lige en kode, for så er det nemmere at se, nemlig. Hvis I så Anders sidde og lave ting her, så vil han være 10.000 gange hurtigere, end jeg er. Men hvis min mor ikke var blevet indlagt, så skulle jeg først op klokken 6. Ej, det er da ikke så godt, at din mor er blevet indlagt. Vi skal også køre en sudo chmod. Begge der, det her hvor I kører code. Oh. Nej, hvorfor kopierer du det? Rip. Det skal du ikke. Vi gør sådan der, kører code. Ja, det er ikke så godt, Kiwi. I bot mappen. Og vi skal lige huske at skrive sudo først, fordi ellers så ender jeg med at gøre et eller andet, og så får jeg en dejlig fejl. Og så siger vi... Så siger vi kør-code. Sudo system til enable bot. Slash vacant navn. Dot service. Og så li start button med så kommer der lige noget mere larm, jeg beklager. Slash Ellie, og så saver vi den, og så smider vi den op, og så siger vi ja, paneler, I gider ikke loade, det er What? Dejland, der ser helt galt forkert ud der. Dejland, stadig har glemt at lukke en kode. Det har jeg lige der. Slash Q. Den lukker vi lige, og så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der. Se, det er så meget bedre ud, det der. Rent teknisk, så burde jeg... Det her burde faktisk bare være i den anden. For det ikke skal være løgn. Det burde faktisk bare ligge deri. Det tror jeg også vil være meget, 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 meget bedre, fordi det er ikke det samme, du skal gøre derefter. Bare lige ud over, at vi ikke skal køre en screen. Okay, okay. For at starte en ny bot. Upload botten til OPT bot kanal. Ja, CD OPT bot kanal. Og så skal vi...
efter den, der laver vi den der, og så gør vi sådan der. Og vi kopierer lige det der, og smider derover, og så gør vi sådan der. Det tror jeg er mere rigtig struktureret-agtigt hov. Ja, det er det. Fordi så skal du uploade botten, cd, opt, bot, kanal, køre sudo, ch, mod, lave servicefil, userlib, system, md, eller system, d, system, køre sudo, system, ssl, enable, button, navn, service, og så start botten. Så burde det virke. Altså, det er jo meget, bare rigtig godt. Vi har lavet Sakis. Hey, Anders! Skal du være med til at snakke på Skype, Anders? Så må du sige til, hvis du skal lære mig alt muligt. Nå. Vi har lavet bot Saki service ting. Den har jeg ikke åbent mere, kan jeg godt mærke. Kan vi lige lukke dig så? Ah! Det skal også til, det der med mad. Det er vigtigt. Ja, alt det her, det vil ikke virke uden Anders. Eller i hvert fald websiden vil nok ikke rigtig virke sådan voldsomt godt uden Anders. Anders, der er stadigvæk problemer med, hvad hedder det, botpanelerne. De vil stadigvæk ikke load, selvom man har slået HTST, what if it's called. Det kan jeg ikke lige huske hovedet fra. Den timeouter dem stadigvæk. Når terrorscore, du skal, hvad hedder det, klare nogle bestemte ting. Hvad er det, de er? Terrorscore score. Du kig på det link, spore.wiki, ja. Din browser husker HSTS. Ja, Anders, det er, jeg er på en helt anden computer. Jeg kan godt rydde det. Ryd browserdata. Fra forever. Hvor vi lige gør sådan der. Ja, kan vi kigge herinde? Der er en rigtig, altså, det er en rigtig god guide. Du kan se. Det, hvad hedder det? Men hvordan du gør. Du skal basically, hvad hedder det? Smide træer ned på. Og smide forskellige. Dyr ned på planeten for at forbedre dens terrorscore. Og det gør du ved at lave det koldere eller varmere på den, så du skal have den der prik ind i midten helst. Se, nu skulle den gerne have glemt alle de der. bot.jensetol.com :2520/panel. Har du lyst til at load nu? Det har du ikke. Det er så fordi, jeg har glemt et 0. Nu har du lyst til at load. Jeg hader dig, Anders. Det ved du også godt. What? Ah, så gad den. Ja. Yeah. Hvem skriver til mig? Det var der nogen, der gjorde. Men den har ikke rigtig lige. Jeg har nok fået. Jeg har garanteret ødelagt det igen. Woohoo! Men ja, den der T1, den skal stå på T3 helst. T3 er den bedste. A perfect world. 3 species of each size of plant. 6 species of herbivores. 3 species of carnivores. Omnivores. Perfect atmosphere density og perfect temperature. Og du gør det ved at bruge de der, hvad hedder det, du skal bare have Empire 5 badget, jeg kan ikke huske, hvordan du får, kigge. Det får du, ja, bare udvid. I tier 1, så kan du lave en by, tror jeg nok, med meget begrænsede ting på den. Altså, Kiwi, bare, hvad hedder det, gå op i, hvad hedder det, Empire-badget.
som er det der, fordi det giver dig alle de der ting, du skal bruge til at udvide med. Den står også bare loader konstant her. Jeg er ikke lukket ind på den her computer, jo. Du ved godt, jeg godt kan lide dig, Anders. Jeg kan rigtig godt lide dig. Det skal vi lige have kigget på. Der er nogle issues der. Der skal vi over i... OPT. Og så skal vi ind i bot test, og så skal vi ind i web. Og så skal vi ind i panel. Og så skal vi ned i index.html. Hvorfor har du ikke loadet? Du skal ikke åbne det, den der. For fucking fuck's sake. Er du ikke indstillet til det? Brug altid standard editor. Tak. Vis redigere. Tak, Atom. Skal vi lige se, hvad er det? Der må være et eller andet her, der ikke vil loade. Der er 43 ting, der ikke lige magter at loade. What? jQuery browser is deprecated. Hvorfor søger du at loade cast center? GG. Er der noget vigtigt her, du forsøger at loade, som du ikke kan? En masse cast extensions. I'm gonna block the frame with ember chat, origin, existing frame with the frame requesting access as protocol of HTTPS, a frame being accessed as a protocol of HTTPS, protocols must match. Server connection to, det har den ikke rigtig lyst til, kan jeg mærke. Der er et eller andet med det HTML eller HTTPS der, Anders, den ikke rigtig har lyst til at loade. Fordi hvad hører vi? Vi skal høre... Den der. Ja, den har ikke lyst til at load alle dem her. Basically. Det må du godt lige lade være med at gøre. Og vi gør sådan, godt det om. Nej, det er YouTube-kanalet, det kan jeg ikke bruge til så meget, fordi det er skrald, altså. Fuck. Det er mere her, end vi skal. Altså det eneste, jeg ændrede i det her, det er... /panel/images/logo.png, men vi kan da godt prøve at ændre dig tilbage igen. Jeg kan bare ikke se, hvorfor det skulle have noget at sige. Det undrer mig rigtig meget. Og så er det, den begynder at gøre det der igen, tror jeg. Ja, så er det, den begynder at gøre det der igen, Anders. Hvor han så slår HTTPS til HTTPS til igen. Hvilket den ikke skal, jo. Men det kan godt være, at jeg bare skal prøve i morgen. Så selvom jeg godt nok får travlt i morgen, fordi ankommer allerede i morgen. Hvis vi gør sådan der. Jeg kan selvfølgelig godt lige genstarte min. Nu har jeg lige fået den command, der var, jeg skulle køre her. Det er den der, vi kører lige. Ikke der, den kører vi lige her i. Det vi lige gør, det er, at vi lige siger bot Jens stop. Og så skulle Jens bot gerne lige forsvinde fra min chat nu. Det kan vi lige teste.
Jo, Jens Bort, han er forsvundet. Hvis vi lige prøver at starte dig igen. Altså, basically, så bliver den ved med at forsøge at tvinge sig selv over på HTTPS. Vi kan ikke love dig. Vi kunne selvfølgelig også lige prøve, at så skal jeg lige gøre noget. Giv mig lige et øjeblik. Sådan der. Jeg skulle bare lige rydde med en config, fordi I ikke lige skal se. Fordi der står nogle koder nede i. Så må vi lige prøve at sige stop der. Det er Jordan Killepine. Tak fordi du kiggede med. Kan du sove godt? Og min computer vil som altid herover ikke loade noget som helst. Så vi prøver at starte dig igen. Selvfølgelig, Kiwi. Det er helt i orden. Og så prøver vi at etablere forbindelse igen. Hej, Pritam Gaming. Det er nok ikke lige her, du skal forvente, der kommer voldsomt meget gaming i dag. Jeg kommer ikke lige til at spille, i hvert fald ikke lige her nu. Som du nok kan se, så sidder jeg og roder med forskellige ting. Og der er nogle logs et eller andet sted, jeg kan glo i. Der er en log der. Åh, satme da. Hvad brokker du derover? Network is unreachable, men det var klokken et eller andet andet end 1952, 21:27 nu. Så det burde jo ikke være et problem. Det var også i går, du der. Chat. Skriv udråbstegn Jensbot. Præcis. Jensbot bor her nemlig nu. Hvis vi prøver at kigge på, der er ikke nogen call-ups. Der er ikke nogen call-ups. Der er ikke nogen call debug-logs. Call errors. Dem er der heller ikke nogen af. Event. Hvad min, lige præcis min Jensbot, han kan det, der står derinde på den side der. Jeg har rullet, scroll, fuck, jeg har mange mods på min. Så Jensbot kan diverse forskellige ting. Så det eneste du læser, det er bare hvem der er bot, log and loaded. Vi vil ikke bruge til så meget det der. Har vi nogle debug commands til botten et eller andet sted? Er logs overhovedet slået til i min? Log enable. Ja, logging er slået til i min. Jeg er ret sikker på, at hvad hedder det? Den ikke gemmer noget i webserveren, den har ikke nogen log. Det irriterer mig lidt. Fordi jeg kunne rigtig godt bruge en log lige nu, for at finde ud af, hvad fanden det er, der gør, at den... Jeg ved godt, du prøver at gå over på HTTPS, men det er fordi, jeg lige har sat dig til, at du skal gøre det i min config-fil. Det kan lige slå fra igen, så det gør jeg lige. Øhm...
vi kan lige gøre det, at vi lige siger ryd den der, og så udvendt vi dig. Og så siger vi lige, at use HTTPS skal stå på false. Det gemmer vi så lige, og så lukker vi jo så lige dig, fordi safety reasons. Og så transitioner vi lige tilbage, og så genstarter vi lige, hvad jeg har for meget energi til bare at gå i seng. Selvfølgelig har du det, Kiwi. Så stopper vi lige Jensbot igen. Kom så. Og så gør vi sådan der. Og så burde botten, og for satan da, er ved at starte op i baggrunden. Den her gang uden at force. Vi kan selvfølgelig lige gøre noget andet. Det, jeg prøver lige noget. Men igen, noget med adgangskoder, som I ikke lige skal se, så... hvis vi prøver at sige 5... Okay. Vil du det? Nej, det vil du heller ikke. Okay. Så det er basically alle webpanelerne, den bare... Hvorfor prøver du at loade det? Det er ikke det, jeg ved dig om. Basically, så den bare ikke loader nogen webpaneler lige nu. Ja. Yeah. Det er sådan lidt rip. Så det er ikke så godt. Jeg overvejer lige, om jeg skal hoppe på Skype. Det tror jeg lige, vi gør. God, alle de mennesker, der har skrevet til mig. Der var ikke nogen spændende, der har skrevet til mig. Okay, jeg har ikke nogen flere af dem eller hvad. Det har vi nok ikke. Så skal vi gå over på Phantom Bot, og så skal vi... Altså, jeg kunne selvfølgelig ringe til dig, Kiwi. Forkerte. Bad. Command list. Så nu vil vi lige prøve at liste alle commands til Phantom Bot her. Der er ikke noget log. Hej, DK Mathias DK. Hvorfor har jeg glemt at stå det fra? Det har jeg ikke. Det var min, der var langsomt til at opdatere sig derovre. Okay, jeg mener bare død. Ah, der kom den. Jeg har slået log til. Så det undrer mig lidt, hvorfor den ikke virker. Ja. Ej, Rip, lad være med at vise min Skype. Log af. Jensbot bliver ikke en bot, eller en hver kan komme til at bruge. Det vil være, hvad hedder det, urimeligt dyrt for mig at gøre. Det har jeg slet ikke råd til. Og det har jeg slet ikke, hvad hedder det, muligheden for at lave lige nu. Det man skal huske, det er, at den i øjeblikket, der kører den på min helt egen, helt selv betalte VPS-server, som står i Frankfurt hos Linode. Og ja, jeg har ikke, hvad hedder det, den tekniske viden til at kunne sætte en bot op, som vil fungere ligesom Nightbot eller Moobot eller sådan noget, selvom det vil være... Det ville være en fed idé. Det ville være rigtig, rigtig cool at kunne gøre det. Men det er ikke noget, der er muligt for mig at gøre lige nu.
Hvorfor er det, at jeg har på fornemmelsen, at min preview derovre, den er lidt frosset? Så som det er lige nu, så er det kun en bestemt udvalgt gruppe af mennesker, som jeg vælger, der kommer til at kunne bruge den. Men det tænker jeg også er det bedste. I don't like you not work. Okay, hvis vi går over i var www. Nej, var www. Godt. Der er jo ikke andet end det der. Der er jo ikke noget administrationsinterface lidt beliggende her. Der skal man ind på, hvad hedder det, denne fantastiske URL, som er til min, som ikke gider virkelig nu. Altså, vi har lidt startvanskeligheder i dag. Hvem er de udvalgte mennesker? Som du kan se lige nu, så er de udvalgte mennesker Saki, Versinger og mig, Kasper og Jiang. Sakis er slet ikke sat op, fordi Saki er en hat og ikke rigtig har givet mig en API over the key nu, så er det rigtig gunnet på hans kanal. Selvom så vidt jeg husker, burde jeg godt kunne bruge min egen til det. Men så kan jeg bare ikke, så kan Jensbert bare ikke læse, hvad hedder det? Så kan Jensbert bare ikke læse sub notifications og sådan noget fra Sakis kanal. Men fordi jeg har editor permissions på hans, så burde min API OAuth key virke til det. Men Versinger også sat helt op, og Kasper er sat helt op, og Jankson der sat hans helt egen op. I kan altid se, hvem der er, der har Jensbot kørende inde på bot.jensbot.com. Jo, den side, jeg helt selv har lavet. Jeg synes selv, den er meget pæn. Anders har fået lov at vælge farven på den. I kan se under status, hvor den er online og offline og sådan noget. Og du kan se commands ved at klikke på deres kommandolink. Det var moderatorlisten, Saki. Det er basically, det er det bare en kopi af alle de commands, jeg har lavet til at minde på Nightbot af. Det er lykkedes mig en gang, hvis man Sakis OAuth key væk. Jeg har haft et af dem, og jeg kan ikke finde det igen. Præcis, de er blevet udvalgt til at komme til påskeøen og leve der. Lige nøjagtigt. I kan se, det her det var alt det, vi satte op til på Versingers stream i i lørdags, da han streamede lørdag aften. På hans næsten 7 timer lange stream, hvor Jensbot crashede undervejs, fordi den kørte på min egen computer. Og Freak, han valgte lige at sende 700 mennesker over i Versingers kanal på én gang. Det var Jensbot ikke lige givet på. Walla walla, hej til Luni! Kiwi, jeg har næsten 300 venner på Skype. Og jeg snakker med en håndfuld af dem eller sådan noget. Men ja, jeg regner da også med, at der er flere mennesker, der skal have Jensbot sat op på et tidspunkt. Men det er også godt at starte, altså man skal jo starte et sted. Man skal jo starte et sted. Den allerførste Jensbot, der blev deployet herpå, det var bot test. Og det er min egen. Så ja. Oh shit, Anders is here. Ja, præcis, Anders er her, så jeg ikke fucker alting op. Hvilket jeg, det gør jeg jo alligevel. Men jeg håber lidt på, at jeg måske kan overtale nogle af matrixerne, der streamer sådan næsten dagligt, måske heldigt eller sådan noget, til at lade mig prøve Jensbot i hans kanal. Det kunne være rigtig, rigtig, rigtig fedt. Men jeg tror lige, det kræver lidt overtagelse først. Anders han får stress af, at jeg bruger... Anders han får stress af, at jeg bruger Falsilla til at browse rundt i min... til at browse rundt på min VPS og ikke putty til det. Fordi jeg er noob og kan ikke finde ud af lortet. Så det er meget nemmere at gøre sådan der. Præcis, Anders. Du er for at se, at jeg fucker alt op. Du kan også lave noget for mig. Du kunne jo lave det der til Kaspers webside. Sådan at den automatisk henter nye shops på hans, hvad hedder det, webside. Streamer Helle næsten aldrig mere. Det har jeg faktisk ikke lige bemærket, Kiwi. Nå, men så er det nok ikke ham, jeg skal prøve ved. Hvad fanden skal jeg så prøve ved? Hvad fanden var Matrix streamer regulært på Twitch? Slice streamer næsten dagligt, men det er jo på YouTube.
Ja, jeg ved det sgu ikke. Jeg ved ikke, hvem jeg skal prøve på. Men det kunne være rigtig sjovt nu at sådan deploye den på andet end bare min egen stream, fordi jeg har ikke særlig mange viewers på mine streams. Men det gør mig heller ikke så meget. Det kunne være sjovt at prøve det på en stream, hvor der er rigtig, rigtig mange viewers. Danish Gamer, den mulighed. Klart en mulighed. Det kan være, at jeg lige skal snakke med ham. Det måske. Godt nok har han allerede Night eller Moobot, som hvis nok har en masse custom API ting i gang på handen til, også opdaterer han det bare selv. Men det kan vi jo altid få, det kan vi altid lave. Jeg har altid ringet til Anders og sige, Anders, kan du ikke fikse et eller andet sammen i noget JavaScript eller noget? Eller google det. Det jeg lige tænkte på, det var, at jeg lige skulle kigge i noget index.php her. Hvad fanden hører vi? Spotify. Nå, vi hører Mok. Ja. Det bliver jo ikke en voldsom lang stream i dag, fordi... Eller her til aften, fordi det er aften, og jeg skal trods alt op og... afsted i morgen. Jeg skal også ned og rydde op ned med mig selv, fordi anden har bestemt sig for at komme i morgen i stedet for på fredag. Du skal skrive slides med det i YouTube. Præcis, DK Mathias. DK, hvad hedder det? Hvis ikke det var, fordi han syrede på YouTube, så ville han have været en rigtig god kandidat til at kunne, til et sted, hvor jeg kunne teste Jensbjørn. Men det gør han. Oh god, jeg har siddet udfyldt alle dem her i dag. Sidste gang Helle streamede var fredag efter den 19. april. Wow. Hvad sker der for Helle? Men Helle, han er sådan en lidt on-off-agtig person. Men det går jo, det er jo bare Helle. Hvem skriver til mig? De æderbrudte er imponerende. Nu synes jeg lige, I skal lade være med at give mig notifikationer af Google+. Jeg er ligeglad. Det var en kommentar, jeg skrev helt tilbage i fucking... Okay, det var en kommentar, dengang Splay holdt guldtuben. Der var, hvad hedder det? Eller var det Splay eller Maze? Nogen holdt guldtuben. Der skrev jeg en kommentar. Lidt sjovt, at de fleste, der vandt, kommer fra Splay af. Og jeg får stadigvæk sådan plus one og kommentar på den og... alt muligt. Jeg mener også, så vidt jeg husker, er det den mest sete, eller er det topkommentar på, hvad hedder det, den video. Damis, selvom han sjældent streamer, Damis vil være, helt klart være en mulighed. Jeg kunne jeg også sagtens finde på, jeg tror, han har streamet 3 gange eller sådan noget i al den tid, jeg har kendt ham. Altså, selv Versinger har streamet mere end The Mission. Det siger en del. Altså planen var jo oprindeligt, at den skulle køre på Sagis kanal, fordi Sagi. Men så valgte Sagi jo ligesom lige inden, at vi skulle til at have det op og køre og sådan noget, så valgte Sagi jo ligesom at sige, nu stopper jeg med at streame. Så det var jo bare fantastisk. Nu skal jeg lave noget her. Det vi skal lave, det er, at vi skal ind på wiki.jensfeddal.com. Der var fra den 2. april helt frem til den 19. streamede han hver dag. Ja, minimum også, han plejer at streame næsten hver dag nogle gange. Det hedder jeg ikke, jeg hedder bare det der. Det var forkert. Hvorfor staver jeg forkert? Jeg er en hat. Eller hvad? Så virkede det. Åh, nyd lige det musik her. Nej, det skal vi faktisk ikke engang. Vi kunne selvfølgelig også lige, skal også lige se på noget. Jeg skal se, om James der er kommet op igen. Eller om James stadigvæk er nede over broken. James virker, woohoo! Fabulous. Jeg synes, jeg kan logge ind i dag. Ja, jeg ved godt, DG streamede i søndags, fordi der så jeg nemlig med. Jeg var nemlig inde på en server der.
Det er apparently ikke min adgangskode til James. Jeg kan ikke huske min adgangskode til James, det er ikke så godt. Men en adgangskode, jeg kan huske til, det er Peaks... Peaks... Årh... Oh. Peakspack API bindestreg test dot... Azure... Hang on. Det bliver jeg simpelthen lige nødt til at slå op på min telefon. Jeg skal lige se efter noget, fordi så burde James nemlig virke igen. Eller så burde Pixelpack API-tingen lige kunne blive opdateret i dag. Hvad er det, du hedder? Du hedder... Ah, du hedder det der. Azure Websites.net. Er det ikke det der, du hedder? Ja, Kiwi, det er ikke så godt. Pixelpack API. Azure Websites. Det burde være rigtigt. Hvorfor er du ikke load? Kom nu! Det er også Microsofts hosted websites på Azure Websites. De er så langsomme. Jeg synes ikke rigtigt, at Matrixen streamer. Se, det kan du have ret i. Til trods for, at to af dem har Twitch-partnerskab. Hej! Dingo aka Philip, hvorfor det er fordi, eller Danish Bacon hedder du, OP user. Kom nu, for drøste Pixelpack, der kom du, Pixelpack API. Det var Windows Store, det var ikke det jeg prøvede at åbne. Vi kan lige se til Pixelmon parten. Okay, er jeg bare helt handicappet dårligt til at skrive mine adgangskoder i dag? Helte og Saki har et Twitch-partnerskab. Der er ikke andre af dem, der har. Der er kommet en ny en. Ja, det er så herinde, jeg, hvad hedder det, opdaterer Pixelmon indenfor nu. Det er lige i dag tilføjet update paths. Så jeg kan lave en recommended version which enable update notification and automatic updates. Fancy. Prepare to get your ears blown off. Nej. Jeg vil faktisk gerne automatisk sige, at der er en opdatering, men jeg er ikke sikker på, at du gør det. Nope, det gør den ikke. Den starter det bare. GG. Vi kan lige opdatere det. Der er faktisk ikke nogen forskel på 3.4 og 3.5.0. Der kan man bare se, Kiwi. Hvis jeg skulle være subbet til alle dem, jeg kender, der har subscriber-knapper, så ville jeg være meget, meget, meget fattig. Jeg siger det bare. Det vil jeg, hvad? Det vil jeg slet ikke give, fordi så skal jeg både være subscribed til Helte, og så skal jeg subscribe til Sai, og så skal jeg subscribe til Judah, og så skal jeg subscribe til Kasper, og så skal jeg subscribe til... Ja. Yeah. Too much. Kiwipin 2222 is now hosting you. Tak, Kiwi. Altså, teknisk set så burde den her... skulle opdatere sig selv. Du betaler ikke selv. Okay. Det gør jeg. Jeg skal selv betale. Det eneste, jeg subscriber til lige nu, det er Jensblot subscriber til Twitch Turbo, og så subscriber Jensblot til Kaspers kanal. Når engang Saki begynder at streame ofte igen, så tror jeg, jeg sætter Jensblot til at være sub i Sakis chat, og så dropper jeg min egen subscription. Der var lige en klokke, der bestemte sig for at ringe der. What the fuck? Vi lukker ud her. Men altså, ja, det jeg kan konkludere, det er, at Jensbot ikke gider at køre her. Men jeg skal have Jensbot forhåbentligvis op at køre flere steder. Vi kan lige teste, om den nyeste her, den lyder at starte i dag. Vi skal have Jensbot udbredt noget mere, så der er flere matrixer, der får dem. Også flere cashewpader, måske også andre. Jeg ved det ikke. Lol, Kiwi.
Men ja, det her Pixelpack API har virkelig gjort mit liv så meget nemmere, hvad angår, hvad hedder det, opdatering af matrixmon. Det der med, at jeg ikke skal til at compile en .pixpack hver gang, er bare så meget nemmere. Det sparer mig for rigtig, rigtig, rigtig meget tid. Det der med, at når jeg skal lave en ny version, så går jeg legit ind i add version, skriver et versionsnummer, vælger en pixelmon, skriver Forge-versionen, vælger hvordan I skal hente Forge, smider en release-ting, smider et update-path, eventuelt smider en server, en suppressed default server, og så bagefter kan jeg tilføje mods. Nu kan vi lige gå tilbage her, så kan vi lige tage version 3.4. Og så vælger jeg bare mods. Jeg kan da klone modlisten fra en anden tidligere version. Så det er mere nemt. Ja, det ser ud til at køre fint. Kan vi lige se, om Matrixmon serveren også kører fint. Han bor i England og kan ikke have kontakt med ham. Ja, okay. Nå ja, de tilføjede ny. Enten så er jeg stokket ind i et eller andet, eller så lagger det lidt. Men vi taler dog selv hos Slow Moline Molle. Jeg tror ikke, jeg har sok hos flere. Mange. Jeg ser, jeg har fået mig en kasket. Fordi jeg er totalt OP og mega sej. Brug alt for mange penge. Prøv at kiwi, jeg kender det godt. Jeg har lige brugt alt for mange penge på at sætte en bot op. Nå. No. Jeg har ikke for at spille. Vi har for at teste ting virker i dag. Det her det er en programmeringsstream. Så vi konkluderer, at det virker. Det er godt. Oh, Judex. Oh, God. Og de har ikke sat den op nu, nej, det har de ikke. Godt. Logout. Hvad blev klokken? 22.02. Hvor lang tid har jeg streamet i? 63 minutter. Prøv lige, Andersen, ting vi skal have lavet på et tidspunkt, ikke også? Det er sådan, at den her eventuelt måske selv kan opdatere sig. Det er sådan noget, du kan lave for mig, hvis du mangler noget at lave en dag, Anders. Ellers så skal jeg bare sætte cashet op. Jeg skal lige se. Wow. Jeg vil gerne indrømme at sige, jeg ser ikke rigtig Judex' streams. Men det er nok for mig. Jeg ser generelt ikke så mange streams. Jeg så heller ikke så mange streams før i tiden. Jeg tror, den eneste stream, jeg sådan regulært har set, det er Sakis. Og især efter, han satte mig som editor på hans Twitch-kanal, sådan at jeg havde adgang til at ordne hans VODs og og for helvede min hals. Og hvad hedder det? Alt det. Altså sådan, basically ikke selv skal lave noget. Bot Saki. Ja, vi skal have Sakis bot op at køre. Nå, skal vi lige se på noget www.public. Hvad er det lige? Global Alert. Hvad er det nu lige, du har i dig? Nu skriver nogen, der skriver til mig. Det var der ikke. Der var en uptime status, der lige gik amok der. Alert danger. Ja. Det er godt. Jeg tror ikke, jeg fortsætter særlig meget mere, fordi jeg er også træt. Jeg har siddet med det her det meste af dagen igen. Fordi jeg er en hat og ikke laver andet. Moderator. Fuck, hvor skal jeg altså have sorteret det her bedre? Det her det er basically bare en fil med 373 linjers fucking tekst i. Hov. Hvorfor du laver en ny linje, kan du godt lade være med det. Prøv virkelig at forstå, hvad der sker på skærmen. Man kan ikke se noget, for alle de gifter, der ligger i vejen på mit bord. Et stort problem. Du skal bare give dem til Saki eller Alien. Saki eller Alien, de vil elske gifler. Og som jeg også har sagt tidligere i dag, det er okay, man ikke forstår, hvad der sker. Det er det mest mig, der laver ting og snakker med folk. Så skriv løs i chatten, jeg ser det hele.
Jeg spiller jo ikke rigtigt, så jeg har nemmere ved at se, hvad der bliver skrevet over. Jeg kan ikke koncentrere mig om. Hvorfor står du ikke på linje med resten? Det er sådan noget, vi kan fixe. Så det cleaner op i ens kode her. Det kan sidde, fordi jeg først satte dem ind lang tid bagefter, jo. Men basically, det jeg laver lige nu, det er, at jeg... Hvad hedder det? Gør min eget kode lidt pænere på den her webside her. Det er ikke noget, man kommer til at kan se, det er mest noget internt. Men hvis man spammer, ser du så også det hele. Ja, Kiwi, det gør jeg, men så tror jeg, at Jensbot, han bliver lidt mopset og timeouter dig. Tror jeg. Jeg er ikke sikker på, at jeg har slået det til. Jeg har ikke rigtig givet at sætte min egen bot op rigtigt. Ej, det var da adder, hvor det er, man bare imponerende dårligt lavet det her mig. THTTTH, hvis vi lige gemmer det. Jeg kan også committe til GitHub, men det må jeg lige gøre, når jeg kommer ned til mig selv. Jeg kan se, I kan ikke se forskel overhovedet. Absolut ingen forskel for jer. Det er mest herinde i. Og så er der en hel masse her, som er den avancerede guide. Åh, Jesus, jeg er træt. Jamen, jeg skal nok ringe til dig, Anders. Se, det er du selvfølgelig nok ret i, Kiwi. Der går nok ikke så lang tid, når jeg kommer ned til mig selv og ringer til dig, tror jeg. For jeg tror faktisk, jeg vil gøre det nu. For jeg har også næsten streamet i en time. Og jeg har ikke streamet i, like, 5 måneder, tror jeg. Ja, godt og vel 4,5 måneder eller sådan noget, siden jeg sidst har streamet. Men det har været hyggeligt lige at lave en kort bitte aftenstream med noget programmering. Nu tror jeg, jeg vil gå ned til mig selv, og så vil jeg ringe til Anders. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med. Kan I sove godt? Adios.